Ishøj har aldrig manglet institutionspladser, men det gør man nu. Vi havde tidligere på dagen Leila Ditlev, socialudvalgsformand, i studiet for at høre, hvad politikere kan og vil gøre for at skaffe flere institutionspladser. Flere er kommet i arbejde, og flere indvandrerfamilier ønsker nu deres børn i daginstitution. Det er baggrunden for, at Ishøj Kommune efter år med ledige pladser nu står med venteliste til børnepasning. Der er derfor de sidste par måneder blevet arbejdet hårdt på at finde institutionspladser til de forældre med et akut pasningsproblem. Vi har i den forbindelse inviteret Leila Ditlev, socialudvalgsformand, i studiet for at høre, hvad man vil gøre for at løse problemet. For Leila Ditlev, der er virkelig i byrådet blevet arbejdet hårdt for at finde de ledige institutionspladser. Hvor mange pladser er det egentlig, det drejer sig om? Altså forældre, der har deres børn på venteliste, handler det om cirka 240 pladser i alt. Og hvor mange her pladser her er vuggestuepladser? Ja, den overvejende del, 85 pladser, det er vuggestuepladser. Det store problem lige pt, det er faktisk at skaffe vuggestuepladser. Og børnehavepladser og skolefritidsordningspladser til skolefritids? Ja. Der er ikke... Jo, der er også ventelister. Der er ventelister alle vejene, men det vi forsøger at gøre lige nu, det er... at vi konverterer nogle altklubpladser til nogle børnehavepladser og nogle vuggestuepladser. Det er på lidt længere sigt, at vi gør det. Og lige pt. Så arbejder vi på i forhandlinger med de pædagogiske organisationer og får lov til at lave nogle mere indskrivninger i de enkelte institutioner for at kunne løse det problem for de forældre, der står akut og banker på døren for at få en plads til deres barn. I har lavet en undersøgelse for at finde ud af, hvor mange forældre, der står med et akut pasningsproblem. Hvor mange drejer det sig egentlig? Det drejer sig om cirka 60 personer eller forældre, der står. Og akut er jo mange ting. Det kan jo godt være det i morgen og om 14 dage. Men altså umiddelbart står vi faktisk og skal skaffe 50 pladser. Men jeg tror nu nok, der er nogle flere. Men der arbejdes ihærdigt på det. Men I har også planer om at bygge nogle nye institutioner? Ja, altså byrådet har besluttet at bygge en ny vuggestue og bygge en ny altklub nede omkring Gilborg-området. Vi har også planer om at lave nogle tilbygninger til eksisterende institutioner. Men lige for øjeblikket laver vi en vurdering af, hvor de enkelte, hvilke institutioner, der eventuelt skal have en tilbygning. Når nu der det pludselig er blevet et problem, at kommunen står med et pasningsproblem, hvordan vil I så sikre, at der ikke sker en kvalitetsforringelse i institutionerne? Ja, det er jo svært at sikre, at det ikke sker lige nu, hvor vi er inde og lave en mere indskrivning. Men der bliver selvfølgelig ansat flere medarbejdere, når vi laver mere indskrivningerne. For ellers skulle der jo sådan set ikke ændre sig noget på det plan. Man må sige, at medarbejderne har været meget flinke til at forstå den problematik, vi er i. At de godt ved, at der er nogle forældre, der mangler en plads, og det har de sådan set været meget indstillet på at hjælpe med. Men det skal kun være en midlertidig ordning, der skal løbe højst et halvt år. Hvad kommer det hele til at koste? Ja, afhængig af, hvad vi laver, så snakker vi nok i anlægsudgifter om 13-14 millioner kroner, som vi skal bruge i ekstra udvidelser. Og hvordan vil I så skaffe de penge? Ja, de må jo finansieres over budgettet. Vi håber jo også på, at det her betyder, at flere folk kommer i arbejde. Og det er jo så det positive i det hele, det skal vi også huske at se på. At flere kommer i arbejde, og på den måde kommer der selvfølgelig også lidt flere penge i kassen, så der er mere at betale med. Så I regner altså ikke med en skattestigning? Det gør vi ikke. Hvornår regner I med at have problemet løst? Ja, vi håber jo på, at de udbygninger, der skal ske, kan være færdige omkring 1. august. Så der skulle det hele gerne være faldet på plads. Hvis i 1. august har I skaffet 214 pladser, eller har I skaffet 50 pladser? Der har vi skaffet først 50 pladser, skaffer vi her og nu i løbet af en måned til halvanden, når forhandlingerne er på plads. De 200 pladser, sådan cirka, vil være skaffet omkring 1. august, hvis det viser sig, at der er behov for de 200 pladser. Vil sige, de 50 pladser, I står nu for forældre, der har et akut pasningsproblem, de bliver løst med det samme, og de 200 pladser, I mangler, det problem vil være løst omkring 1. september? Ja, altså vi undersøger hele tiden løbende, hvor mange pladser der reelt er behov for. Og der er mange delmuligheder for at lave udvidelser, men vi skulle gerne per 1. august, 1. september have løst problemet. Tak fordi du kom.